De Pro-Stars sveder. 40 seniorer har i dag kastet sig ud i squats, skihop og armbøjninger til Senior Tri-Day i DGI-huset. Så godt I kan. Kom så godt ud. 8 sekunder mere. Det er da ikke meget mere. Lige præcis. Det er 5 sekunder mere. Kom. Ja, kom nu. Dagen skal åbne de ældres øjne for, hvor vigtigt det er at holde kroppen i gang, så den holder sig stærk hele livet igennem. Ved at vende de ældre til at have et højt aktivitetsniveau, kan man forebygge hospitalsindlæggelser og samtidig gøre det nemmere for de ældre at klare basale ting, som at rejse sig fra stolen eller lege med børnebørnene. Jamen, altså, lige så vel som for alle os andre, så er det vigtigt at holde kroppen i form. Og specielt for seniorer synes jeg, det der kan være et stort gavn for dem, det er det her med forebyggelse. Altså, vi har jo alle sammen hørt om deres faldskader og så videre, ikke? Så det at de træner, dels at de selvfølgelig holder konditionen, så det hele det kører, men i særdeleshed muskelstyrken, sådan at de kan sikre sig, at de er funktionelle i dagligdagen. En tredjedel af danskerne over 65 falder hvert år, og cirka halvdelen af faldene fører til skader. Blandt andet derfor er senior som Erling mødt op i dag. Enten har han givet den gas, eller også er der hul i taget. Han har i hvert fald fået dråber på panden. Jamen det er jo, sofaen, det er jo ikke en god ting. Man bliver i hvert fald ikke mere frisk af det. Og så, det er ikke sikkert, at man lever længere, men man har det bedre, mens man lever.